Hvad så sammen? Velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en 50 subs special. Oh my god. Så lad os gå i gang. Og så har jeg fået sådan nogle ting af min søster. Det er sådan nogle make-up ting, og så skal jeg lægge make-up på mig selv. Jeg vender tilbage lige om lidt, fordi jeg skal lige finde et spejl. Så ja. Så nu har jeg lige hentet en spejl. Det er min søsters. Og så har jeg masser af gradienser her. Jeg kan lige se dem. Her. Eller gradienserne. Og så, men min søster, jeg ved ikke hvad der er og sådan noget. Det er mascara. Det tror jeg det er mascara. Så jeg vender tilbage lige om lidt. Okay, lad os gå i gang med den her. Jeg ved ikke helt hvad det er, men lad os prøve. Jeg ved ikke om man kan se det, men der er lige der. Det blev ikke så flot. Jeg tror det er sådan noget hvor piger de sidder et eller andet halløjse. Jeg aner det ikke. Så den her. Den her, hvad hedder den, Stay Mate, hvad fanden er det? Okay. Hvad er det her? What? Jeg tror det er sådan noget til her til læberne. Og skal man, ja, jeg ved det ikke helt, så lad os gå videre til næste. Fuck, jeg tror det er forkert. Så den her, det er sådan her, jeg aner ikke hvad det er. Kæft, det må være irriterende at være en pige. Hvad er det her? Tror jeg. Nej, det er ikke mascara det her, det ved jeg det ikke. Det er ikke engang mascara, men jeg tror ikke. Nå. Jeg blev sgu flot. Så lad os gå videre til næste. Det er den her, og så er det sådan noget her, og sådan noget her. Jeg har gjort noget forkert. Det her, det skal ikke engang være der. Så jeg tror, det er sådan til her. Jeg prøver lige at åbne det næste. Så det blev sgu flot. Ja. Så den vil heller ikke, jeg tror det er, men jeg ved ikke. Så vi tager den næste. Og det er forskellige farver her. Det er dem her to og den her. Så, og det er den her med. Okay. Nå, nu ved jeg det. Jeg tror det er sådan her til.
bliver sgu godt. Kæft, jeg er dårlig til det her. Fuck, jeg bliver lækker. Så den her gider jeg ikke mere. Den er alt for kedelig. Lad os gå videre til den næste. Så det næste, det er sådan noget her. Ja, og den her, det ligner sådan en tandbørste. Det er mascara. Nå. Ups. Kæft, jeg er dårlig til det her. Og jeg fik det i øjnene. Og det her. Det er nok til det her så. Ja. Yeah. Okay. Lad os gå videre til den næste, og det er sådan en satan dullen her. Så hvad kan det mon? Hvad er det her? Jeg tror det er læberne. Så det var det for den her video. Okay, så det her det er det færdige resultat, så I kan se det, men jeg synes det er mega nice. Jeg skal gå med det her hver dag. Skriv i kommentaren, hvis I synes, at jeg skal gå med det her hver dag. Så gå ned og like og abonner. Så husk nu, hvad jeg siger. 100 subs, så bliver jeg glad. Så tak fordi I så med i den her video. Så vi ses i næste video. Moin!